præsenterer Trane Sten. Og en, og to, og en til. 2, 3, 4. Kom så, fint, så fint, så fint, så fint, så fint, så fint, så fint. Triple F er klar til at hjælpe både i Danmark og i udlandet. Vi hjælper dig og dig, Fagforeningen for Forsvaret. Vores navn er Triple F. Det er noget for mig. Triple F, vi kan hjælpe dig. Triple F til at komme i sving. Triple F til at melde dig ind. Men vigtigst af alt, vi hjælper dig. Triple F. Et skudsikkert valg. Gutter, mand. Kasper, gider ikke fra lorten. Går du her eller hen, mand? Jeg skulle lige have det med lorten med. Har du filmet det? Hvor er en smule? Halløjsa. Så løber jeg bare lige ud. Du kan se sådan, shit, mand. Ja, det kommer nu. Ja. Okay, se.